Westfield rørsnegle er et kanadisk kvalitetsprodukt med høj kapacitet, som produceres på verdens største specialfabrikker for rørsnegle. Den største model kan transportere 245 tons i timen, og dermed er en rørsnegl for Westfield velegnet til fyldning af både planlager og siloer med høj kapacitet. En rørsnegl for Westfield er desuden en yderst mobil løsning, som nemt kan flyttes fra silo til silo. Sneglen leveres i forskellige design, enten med elmotor eller med PTO-aksel som drivkraft. Der findes et stort tilbehørsprogram til Westfield-sneglen.